I en branche, hvor markedet er domineret af kortsigtet salg og fokus på de enkelte bilmodeller, gik Ford sine egne veje. Ford har i flere år været Danmarks mest solgte bilmærke, men stod samtidig over for en udfordring i forhold til mærkeopfattelsen. Alle kender Ford, men ikke for noget særligt, og det internationalt producerede reklamemateriale har ikke formået at ændre den generelle opfattelse i Danmark. Mindshare gik til opgaven med et stærkt fokus for øje, at løfte Ford som brand fra den bil, man nøjes med, til den bil, man drømmer om. Det sekundære mål var at styrke og øge andelen af loyale Ford-ejere. Opgaven var fra start anskuet som langsigtet, stik imod det kortsigtede marked. Strategien skulle eksekveres på tværs af mange kanaler, som både sammen og hver især blev skræddersyet som en helhedsoplevelse af Ford-mærket. Indholdet og kanalerne måtte være brede, så hele Fords målgruppe, personer i alderen 25-60 år, blev ramt. Mindshare havde skarpt for øje at sikre en høj involvering i forhold til det indhold, der blev skabt. Vi indgik en ambassadøraftale med 14 kendte personer, derefter et integreret samarbejde med Egmont Magasiner om at bygge livsstilsitet by Ford på tværs af Egmonts online-platforme. Dialogen med målgruppen blev fastlagt igennem en opstart af Ford Facebook. Succesen består i den optimale integration mellem de tre hovedplatforme, hvor ambassadørerne blogger på Ford Facebook og på byford.dk om deres positive Ford-oplevelser, livsstilsartiklerne fra byford benyttes i dialog med brugerne på Ford Facebook, og Facebooks væg og fans er integreret som en fast rubrik på byford.dk. Alle tre platforme supporteres af en stærk search-strategi. Strategien er 100% integreret i forhold til Fords eksisterende platforme. Det vil sige alt fra den traditionelle medieplan til PR, aktiviteter hos forhandlerne, såsom åbent hus samt andre events, messedeltagelse, kundebreve, bannerannoncer og betalte søgeord. Dette skaber både en tæt integration på tværs af Fords eksterne medieplatforme, men også et tæt samarbejde internt hos Ford mellem PR, marketing, eftermarked, salg og distrikt. Hermed opnås den komplette integration. Den samlede strategi og de tilhørende platforme er etableret i forskellige faser i løbet af 2011, med ambassadørerne først, dernæst samarbejdet med Egmont omkring livsstilsitet by Ford og med Facebook som den sidste brik. Kursen er nu lagt og formen skabt, men det er en langsigtet strategi, som er ongoing. Men allerede nu bærer strategien frugt. På trods af, at Ford Facebook er organisk bygget i slutningen af 2011, rummer platformen allerede 4.000 meget aktive fans. Siden har den højeste involvering fra sine fans sammenlignet med alle andre bilmærker på Facebook. Byford.dk lever tæt integreret med Egmonts medier og har desuden fundet sin egen eksistensberettigelse som livsstilssite med over 50.000 unikke besøgende, samme størrelse som andre store livsstilsmagasiner på nettet. Mindshares 3D-analyse viser, at brugerne af Byford har en markant mere positiv mærkeopfattelse af Ford på alle parametre, samt en markant højere mærkeloyalitet. Ford-ambassadørerne har en høj og konstant involvering via blogindlæg på Byford og Facebook. De skriver kommentarer til fansene og er med i dialogen på Ford Facebook og poster selv indhold om Ford på deres egne blogs. Den nye strategi har også allerede øget trafikken til Fords website. I fjerde kvartal var antallet af unikke besøgende 48% højere end samme periode i 2010, og hver sjette besøgende kommer nu fra andre sider, såsom Ford Facebook og byford.dk. Grundstenen til en stærk, langsigtet og integreret strategi for Ford er lagt.